Og så snurgerne. Hvad er det gerne, det kommer ud i? Bare rundt i gæren. Indtil det bliver helt, indtil man ikke kan se gæren mere. Og hvis man ikke kan det, så må man få mor eller far til at hjælpe sig. For så tager man smøg. Nu skal der 2 æg i, og så skal der noget salt i. Sådan. Fint, så skal du røre rundt i det. Så skal man rulle rundt. Hvis man kan se 2 æggeblommer, så skal man... Så rører jeg godt rundt i det. Se her, der er en æggeblomme. Ja, rør den rundt, Siv. Skal lige tage den. Og så skal de se æggeblommen. Nu skal den drejes rundt. Og bagefter kan den over i røremaskinen en gang. Og hvad er det, du har puttet i? Mel. Jeg går bare i gang med at røre rundt, indtil det bliver en helt, indtil man ikke kan se mere mel. Der skal ældes, og så skal man ind og pæve. Jeg er i gang med at rulle den ud. Hvordan ruller man? Tager en kagerulle, så ruller man sådan her. Kan du prøve at vise, hvordan? Ja. Nu er jeg i gang med at pensle. Jeg er faktisk lige færdig, men nu skal det snart ind i ovnen, når jeg er færdig med at pensle. Farvel! Nu er penslen færdig. Jeg skal jo bare i gang med at spise dem.